Hvad er danskhed? Dette spørgsmål har mange svar. Derfor har vi spurgt en række gymnasieelever, hvad er danskhed for dig? Danskhed, det er, at man spiser gris. Stegt flæskepølsesovs. Der er ikke det danske flag. Frikadeller. Flæskesvær. Jeg tænker sådan som juleaften og søndagshygge. Ja, ytringsfrihed, og jeg tænker... hvad tænker jeg så? Jeg tænker det danske flag, og grønhed, og det dejlige vejr. Det gør jeg faktisk. Så tænker jeg brun sovs og kartofler og flæskesteg. Men hvad tænker andre om Danmark og om danskerne? Vi har interviewet franske Etienne, som er 17 år gammel og går på gymnasium i Bourgogne. Han besøgte Danmark i foråret, og vi spurgte ham, hvad han tænker om Danmark og danskerne. Strong man, beautiful girls, maybe the Vikings, and very late country, but we don't know a lot of things about Denmark. Så kan man spørge sig selv, hvorfor er det, at dem, som vi ser som etniske danskere, svarer madrelaterede svar, og dem, som vi normalt ser som fremmede, svarer gode danske værdier? Det er svært at vide, men hvilken nationalitet mener de interviewede, de virkelig hører til?